simpelthen blevet udfordret i den sygeste challenge. Dagen kom endelig, hvor Daddy D, han blev udfordret. Okay, slap lige af. Slap af. Der er kommet den sygeste challenge til Danmark. Twist challenge. Venner, jeg tror godt, I ved, hvor syg jeg er til at danse. Og hvis I ikke ved, så kan I lige se et klip af mig, der danser her. Jeg er for crazy. Ja, men du er mega sindssyg til at danse. Jeg er simpelthen blevet udfordret af Hot Beauty Stuff til den her challenge. Vi vælger selvfølgelig at udfordre selveste Albert Dyrlund. For ham tror vi, på. Og jeg tager selvfølgelig imod udfordringen. Så I ready? 3, 2, 1. Hvordan fanden er det, man twister? Okay, jeg kigger lige, hvordan pigerne twister. Okay. Ja, ja. Ja, ja, kom så. Okay, I udfordrer mig. Okay, så kom. Okay, venner. Jeg har fundet ud af, hvordan man twister. Jeg ved, jeg danser fucking sygt, og det er altid vidst. Okay. Og det, der challenge simpelthen går ud på, venner, det er, at jeg skal overgå dem. Jeg skal lave noget vildere, end de har lavet. De blev udfordret i Villa Sommer. Så ved I, hvad jeg har tænkt mig? Ej, men selvfølgelig har jeg tænkt mig at klippe håret. Jeg tror lige. Jeg klipper aldrig mit hår. Det ved jeg, jeg klipper det aldrig. Eller gør jeg? Måske. Skriv lige, hvis jeg skal gøre det. Ej, jeg gør det. Okay, venner. Jeg har tænkt mig at gøre noget endnu mere crazy. Jeg har tænkt mig at twiste, mens jeg spiser et løg. Okay. Jeg skal lige huske, hvordan man twister. I skal lade være med at sige, at jeg ikke kan danse. I skal lade være med at sige, Albert, du danser så grimt. Albert, du kan aldrig. Hør, jeg har gået til dans i 3 år sammen med Anton. Brrr. Ja. 3, 2, 1, nu. Prøv, hvis I ikke synes, det der var sygt, så ved jeg ikke, hvad I synes, der var sygt. Det er i hvert fald bedre end pigernes, synes jeg. Jeg håber, I kan klare det. Hot Beauty Stuff er jeg bedre end jer. Hot Beauty Stuff er gået til dans i 11-13 år. Og prøv, venner, jeg skal simpelthen bare sende den her challenge videre, så vi kan få den rundt i hele Danmark og lade den gå amok. Twist Channels. Der er kun én person, som jeg tænker, jeg sender den videre til. Hun danser Zumba. Hun er motherfucking lækker. Jeg håber en dag, vi kan mødes. Jeg har mødt hende, men jeg håber, jeg kan møde nogle flere. Det er Carla Mikkelborg! Jeg udfordrer dig, Carla Mikkelborg! Hvis du ser med, hvis du overhovedet ser mine videoer. Ja, og Carla, du skal gøre det endnu mere sygt end mig. Og nej, du skal ikke have en ananas i munden eller et eller andet. Du skal lave noget crazy! Noget sindssygt! Det var simpelthen alt herfra, venner, og jeg udfordrer også jer. Hop ud og prøv at lave den her twist-channel. Se om I kan næle mig, fordi jeg er faktisk fucking syg til at twist. Mega god. Tak fordi I så med. Husk at smide et like, og så gå ud og lave twist-channels. Vi ses, er det godt. Hey! Carla, jeg håber, du tager udfordringen op. Woo!